Et sjovt eksperiment er, øh, det talte jeg faktisk med en af mine venner om, han er, han er uddannet økonom, mm. og vi havde en rigtig sjov øh, samtale, hvor at vi, man, du skal forestille dig, at du har øh, 50 millioner i, i formue, mm. og så får du et tilbud på, at det næste år, der, der skal du, fuldt, øh, du skal på fuld tid sidde og strikke sokker. Og det er masseproduktion, du må ikke være kreativ, du skal mm. bare strikke den samme sok efter en opskrift 8 timer om dagen i et helt år. Hvis du gør det, så får du 50 millioner mere. Så du kan egentlig forrent dine penge med 100% bare på et år. Det er en bedre investering, end du nærmest kan gøre med noget. Ja. Aktiemarkedet kan forvente at fordoble ens penge på 10 år. Mm. Her der kan du fordoble dine penge på et år. Og hans, øh, han, hans, klar, eller hans svar er meget tydeligt. Men hvad, hvad vil du gøre? Du har 50 millioner, du kan få 50 mere. Vil du strikke sokkerne, eller vil du sige nej tak? Altså hvis jeg havde 50 millioner og så får jeg vide hvis jeg lige strikker sokker et år mere så kan jeg få 50 millioner mere. Mm. Altså jeg mangler en lille bid af historien sådan noget med om der er andre muligheder man kan gøre, men man selvfølgelig vil jeg strikke et år mere for at tjene 50 millioner mere. Det det er også det økonomisk rationelle svar. Ja. Og det er også det han øh, siger, han vil selvfølgelig for, han vil finde det sted hvor han kan forrente sine penge bedst, mm. Og hvis det er sokkerne, så er det det han tager. Ja, hvis der var en anden mulighed der var bedre, så ville han selvfølgelig gøre det. Præcis. Men mit rationale er, at hvis jeg har 50 millioner, mm. så har jeg ikke brug for flere penge. Så kan jeg allerede øh, gøre alt, hvad jeg vil. Og det mm. vil sige, så det eneste, der betyder noget for mig, det er at bruge min tid mm. så værdifuldt som muligt. Ja. Og det at bruge et helt år af dem, jeg har, har tilbage af mit liv på at strikke sokker efter en opskrift, mm. det vil jeg ikke vælge. Nej. Øhm, også selvom jeg ville kunne for, fordoble min formue, fordi jeg ja. allerede er et sted, hvor jeg har nok. Altså, jeg tror, det er fordi, du sætter det op på den der måde, med at det ligesom er, hvad skal man sige, 50 millioner, ikke? Altså, fordi det er jo røvsygt at sidde og, og strække sokker over det er ikke noget, jeg vil gøre normalt. Men, men jeg tror også, det er det der med, hvis jeg havde 50 millioner, ikke? Mm. Så tror jeg, at jeg vil tage fat i nogle meget, meget intelligente mennesker, som har virkelig meget forstand på det her. Og så tror jeg gerne, at de vil have fat i nogle af de 50 millioner, jeg har, og tjene noget ved siden af... Mm. af deres arbejde, altså de har, det kan være inde hos banker eller, eller alt muligt, så sidder der nogle, nogle ure, der sidder og hjælper dig med det her, ikke? Men har du 50 millioner og øh, får tilbudt øh, at, at strikke sokker, for de her 50 millioner, så mit intuitive svar vil jo være, ja, fordi jeg er ikke i nærheden af 50 millioner lige nu, så bare det, at jeg kan få 50 millioner for at sidde og strikke sokker, er jo vildt i sig selv, ikke? Mm. Men hvis jeg havde 50 millioner, så tror jeg, jeg vil finde andre smartere måder at... at sats med dem på, så tror jeg, at jeg havde investeret i virksomheder. altså mm. Jeg har investeret i startups eller et eller andet, hvor jeg virkelig tænker, ja. det her det kan blive noget vildt om lang tid. Og så har jeg siddet med som investor et sted, i stedet for rent faktisk ved den, der styrede firmaet. Mm. På den måde så får jeg mere tid, og jeg støtter et firma, jeg tror på, som egentlig potentielt kan blive meget mere end de 50 millioner værd. Det tager så lidt ekstra tid, men det kan så blive meget mere med at være, ikke? Mm. Så det tror jeg, jeg havde gjort, øh, hvis jeg sådan ja. havde 50 millioner. Det havde jeg ikke lige tænkt over, da du stillede på spørgsmål. Ja, at man men... har allerede de 50. Ja, man har allerede ja. de 50, det er det. Men hvis jeg ikke havde de 50, så havde jeg siddet og strikket sokker i et år for at tjene 50 millioner. Det kan det, jeg lige så godt sige. Det er klart. Så, det tror jeg tror jeg også, du har gjort det. Havde ja. Det havde jeg bestemt. Det havde jeg bestemt. Det, ændrer selvfølgelig ja. situationen meget. Ja, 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 men, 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 det er heller ikke, fordi der er et rigtigt og forkert svar på det. Der, begge ting giver super god mening. Ja. Det er bare et aspekt af, at når man begynder at have nok Mm. Det, det, er også, det er også forskelligt, hvornår har man nok. Fordi hvis man vil sende raketter op til Mars, så er 50 millioner ikke særlig mange penge. Nej. Så skal du bruge meget mere. Det er nok, <laughs> så, så... nok personligt, ikke? Ja, altså, det, er det nok. Jo, fordi hvis du er en ambitiøs erhvervsmand, øh, så tror jeg aldrig, der er en, en... hvis, du, hvis du er sådan en visionær leder, så tror jeg aldrig, der er den der stop der, for hvornår nok er nok. Men der er en, et sted i, egen, i din egen personlige økonomi, hvor jeg tænker, der er en, en rationel stop hvor, hvor nok er nok, ikke? Altså, hvis, jeg tror, hvis du har 3 millioner at bruge af om året, altså i din egen privat økonomi, så tror jeg, du har råd til nærmest det meste. Mm. Øh, så det, det er mere end så altså, resten er egentlig bare ting, du gerne vil skabe, eller skabe værdi for andre i dine virksomheder. Men har du sådan 2-3 millioner, det, altså, det er de færreste mennesker, der, du kan sikkert godt spendere det på ja. en dyr jagt, eller et privatfly, eller et eller andet fuldstændig åndssvagt, men når du har så mange penge der i din, din privat økonomi, så er... Så det er jo helt fint. Så tror jeg, at det der driver øh, visionære ledere og, og virksomhedsejere til sidst, det er at blive ved med at skabe noget mere, blive ved med at bygge på og blive ved med at gøre det her større, fordi de gerne vil nogle flere ting med mm. deres virksomheder. Ja, og det, det tror jeg virkelig også. Og derfor kan man sige, at det er jo en personlig ting. Ja. Hvornår er det nok for mig personligt? Mm. Er jeg en, der vil bygge større og større virksomheder, eller er jeg en, der vil have mere tid med min familie? Det er meget forskelligt, hvordan folks liv er. Og når man når, jo tættere man når på at nå, for det første så er det et godt spørgsmål at kende svaret mm. på, rent faktisk finde ud af det, fordi nogle gange så løber vi bare i blinde, og så ender man faktisk nogle gange med alt for mange penge til sidst, ja. fordi man begynder at bruge dem for sent, fordi man nåede egentlig nok mm. tidligere, end man troede. Øhm, men, men derfor er der også et, hvis man kender svaret på det, hvornår er nok nok, mm. så begynder man også at have nemmere ved at svare på det andet spørgsmål, som er, hvornår skal jeg begynde at beskytte mine penge, mm. i stedet for at fokusere på vækst. Hvornår er nok for dig? Jamen, et eller andet sted, så, øhm, så er jeg et godt sted nu, hvor det ikke er nok, mm. men hvor at jeg et eller andet sted, jeg prøver hele tiden at stille mig selv det her spørgsmål, Kasper, hvis der kom en i morgen, og gav dig 100 mm. milliarder dollars, hvordan vil du så ændre dit liv? Klart. Og jo tættere jeg kan komme på at bygge et liv, hvor svaret vil være, jeg vil ikke ændre det, mm. jo mere succesfuld føler jeg, mit liv er blevet. Klart. Og lige nu har jeg gang i nogle rigtig spændende projekter, som jeg også føler er vigtige. Jeg har jo både Aktieuniversitetet, økonomichefen, mm. øh, det, det er jo lidt to sider af samme sag, Aktieuniversitetet øh, er bare mit betalte kursus, øh, eller der jeg har mit betalte kursus ind, og så har jeg min YouTube-kanal, men så har jeg også en virksomhed ved siden af, som hedder Løft som jeg øh, har startet sammen med to af mine venner, øh, som er Danmarks første producent af øh, disks til discgolf. Okay. som er sådan nogle små frisbees, ja. øh, man kaster med. Så der har vi øh, øh, udviklet en flyvejende simulator, og, og det er sådan en helt anden forretning, ja. end, end den her øh, aktieuniversitet, hvor jeg underviser i investering. Mm. Det andet, det er jo en produktionsvirksomhed, ja. hvor, vi, hvor vi har fabrik og robot, og øh, skal bestille materialer, og designe form og fragt ting og sådan noget. Det er en, det er en meget mere øh, omkostningstung forretning at køre. Ja. Så på den måde så øh, er mit fokus lige nu på at egentlig at få de forretninger til at øh, blive større mm. og, og blive bedre. Og derfor vil flere penge lige nu bare betyde, at jeg vil putte flere penge ind i forretningerne. Yeah. Uh, så, så derfor er jeg allerede et rigtig godt sted. Det vil bare kunne speede mig op mm. i, at, i at få gjort mere hurtigere. Også sådan noget med, at øh, jamen, jo færre penge man har, jo mere man er nødt til at gøre alt selv. Mm. Hvis man begynder at have flere penge, så kan man pludselig ansætte nogen til også at tage sig af nogle opgaver, Klart. så man ikke skal gøre det hele. Så det er sådan, jeg vil starte. Mm. Så derfor vil jeg sige, det er svært for mig at sige, hvornår jeg har nok. Fordi hvis jeg bare vidste, jeg ville blive ved med at tjene penge, så ville jeg allerede have nok nu. Mm. Men fordi man er i den her usikkerhed, hvor man aldrig ved, hvor, øh, altså, mister folk pludselig interessen for at lære om investering, eller mm. vil de pludselig ikke spille discgolf mere. Fordi når man er, når man er selvstændig, er. Det er lidt ekstra usikkert, øh, hvordan næste års økonomi ser ud. Så derfor vil jeg da gerne have et et par millioner mere, mm. for sådan virkelig at kunne, kunne føle mig safe.